Edward Irving var en skotsk prædikant, der levede fra 1720 til 1834. Han var kendt for sin karisma og sine kontroversielle lærdomme. Irvings liv og arbejde havde en stor indflydelse på religiøse bevægelser, især Pinsekirken. Han blev født i Annan i Skotland. Han studerede på University of Edinburgh. Efter at have afsluttet sine studier blev han ordineret præst i Church of Scotland. Irvings tidlige virke som præst var præget af romantikken. Han var især tiltrukket af Samuel Taylor Coleridges skrifter. Coleridges fokus på fantasi og følelser gav genlyd hos Irving, der også prædikede med stor lidenskab. Irving troede på Helligåndens kraft til at forandre liv. Han prædikede med stor iver og overbevisning. Hans prædikener tiltrak store menneskemængder og gjorde ham til en populær figur. I 1822 flyttede Irving til London for at blive præst i den skotske nationalkirke på Regent Square. Hans ry som en begavet taler gik forud for ham. Hans prædikener tiltrak en blandet forsamling af intellektuelle socialister og arbejderklassen. Irvings tid i London markerede et vendepunkt i hans liv og virke. Han blev mere og mere interesseret i profetier og endens tid. Denne interesse fik ham til at deltage i Albury-konferencerne. Irvings indflydelse rakte ud over hans egen menighed. Han var en efterspurgt taler ved religiøse konferencer. Hans skrifter blev læst vidt og bredt. Irvings karisma og teologiske udforskninger satte et varigt præg på datidens religiøse landskab. Hans eftermæle studeres og debatteres stadig af teologer og historikere i dag. Edward Irvings teologiske rejse førte ham mod millenarismen. Millenarisme er troen på en fremtidig gylden tidsalder. Denne gylden tidsalder ville byde på Kristi genkomst og 1000 års fred. Irvings interesse for millenarisme blev næret af hans studium af bibelske profetier. Han blev overbevist om, at Kristi genkomst var nært forestående. Irvings prædikener afspejlede hans voksende overbevisning. Irvings omfavnelse af millenarismen blev ledsaget af en voksende interesse for mystik. Mystik lægger vægt på direkte oplevelse af det guddommelige. Irving troede på, at Gud kunne kommunikere direkte med mennesker gennem drømme, visioner og andre spirituelle oplevelser. Irvings interesse for mystik fik ham til at udforske skrifter af mystikere fra forskellige kristne traditioner. Irvings deltagelse i Albury-konferencerne styrkede hans millenaristiske og mystiske tilbøjeligheder yderligere. Disse konferencer, der blev afholdt fra 1826 til 1823, samlede teologer og religiøse ledere. De diskuterede profetier og endens tid. Irving spillede en aktiv rolle i disse diskussioner. Han delte sine egne fortolkninger af bibelske profetier. Albury-konferencerne var et arnested for teologisk spekulation og kontrovers. Irvings synspunkter, der allerede blev anset for at være uortodokse af nogle, blev endnu mere radikale i denne periode. Hans vægtning af Kristi nært forestående genkomst og genoprettelsen af åndelige gaver bragte ham i konflikt med mere traditionelle fortolkninger af Bibelen. Irvings teologiske udforskninger i Albury ville få en dybtgående indflydelse på hans senere virke. De lagde grunden til de kontroverser, der i sidste ende ville føre til hans udstødelse fra Church of Scotland. Edward Irvings lære blev mere og mere kontroversiel. Han mødte modstand indefra Church of Scotland. Et af de vigtigste stridspunkter var hans syn på Jesu Kristi menneskelige natur. Irving troede på, at Jesus delte den samme faldende natur som menneskeheden. Denne tro blev anset for at være kætteri af mange i kirken. Irving omfavnede også ideen om genoprettelsen af åndelige gaver. Disse gaver omfattede tungetale, profeti og helbredelse. Irving troede på, at disse gaver havde været fraværende i kirken siden kristendommens første århundreder. Han lærte, at deres genoprettelse var et tegn på den forestående endetid. I 1831 blev Irving anklaget for kætteri af Londons præsteskab. Anklagen stammede fra hans lære om Kristi menneskelige natur. Irving forsvarede sine synspunkter energisk. Han argumenterede for, at de var i overensstemmelse med Bibelen. Præsteskabet fandt ham dog skyldig. Han blev fjernet fra sin stilling som præst i den skotske nationalkirke på Regent Square. Irvings udstødelse fik ham ikke til at tie. Han fortsatte med at prædike og samle tilhængere. Han troede på, at han var blevet kaldet af Gud til at forkynde sandheden. Hans udvisning fra Church of Scotland markerede et vendepunkt i hans virke. Det førte til etablering af en ny religiøs bevægelse.
Edward Irvings udstødelse fra Church of Scotland mindskede ikke hans beslutsomhed. Han fortsatte med at prædike. Han tiltrak en loyal skare af tilhængere. I 1832 etablerede Irvings tilhængere en ny kirke. Denne kirke blev kaldt den katolske apostoliske kirke. Irving så denne kirke som en genoprettelse af apostlenes sande kirke. Den katolske apostoliske kirke omfavnede Irvings lære om åndelige gaver. Tungetale og profeti blev almindelige indslag under deres gudstjenester. Kirken delte også Irvings tro på Kristi nært forestående genkomst. De forberedte sig aktivt på denne begivenhed. Irvings indflydelse på religiøse bevægelser, især Pinsekirken, er betydelig. Hans vægtning af åndelige gaver, såsom tungetale, foreshadowede et centralt element i Pinsekirken. Pinsekirken opstod i det tidlige 20. århundrede. Den lægger også vægt på åndelige gaver. Charles Parham, en central figur i den tidlige Pinsekirke, anerkendte Irvings indflydelse. Parham så Irving som en forløber, der havde banet vejen for genoprettelsen af åndelige gaver. Irvings eftermæle er komplekst og mangesidet. Han var en karismatisk og kontroversiel figur. Hans lære studeres og debatteres stadig.